Hvad er min erfaring med at blive konfronteret med en overnaturlig oplevelse, en surrealistisk oplevelse, en oplevelse, som forstyrrer min fred og min comfort zone, min måde at leve på, kan ikke fortsætte, som den var. Min erfaring med det er, at der er mange faser i at forstå det for mig. Og også for min krop. Fordi min krop på en eller anden måde, min maskulinitet inde i mig, min fysiske omstændighed, den her krop, det er min yang. Min bevidsthed er min yin. Det er mit feminine aspekt af mig. Mit feminine aspekt, min bevidsthed, kan egentlig godt forstå, at det sker. Det sker det her. Det har et positivt formål. Det kan man jo se. Det kan jeg jo mærke. Det kan man fornemme på samfundet, som stille og roligt begynder at afspejle en erkendelse af, hvordan bevidstheden har været. Hvordan undertrykkelse og raven til sig og forurening ikke er blevet taget ordentligt alvorligt. Og sandheden bliver afsløret nu. Sandheden bliver virkelig afsløret. Altså, at vi er de samme. Vi kan ikke stå og pege på hinanden fra hver sin side og sige, du har taget min spand og min skovl her i den her sandkasse, fordi nu er der en trussel på selve sandkassen. Nu er der en trussel på selve livet, som vi kender det. Så den leg, vi havde gang i før, kan ikke være her mere. Og jeg føler, at min bevidsthed ved det godt. Men så kommer vi til det der med at være menneske og være krop. Og min krop, mit maskuline aspekt, sanser jeg som, at der er et lager af erfaring i min krop, som bliver aktiveret. Både positivt, men sandelig også negativt. Og min krop har bare lyst til at flygte fra det. Har lyst til at få det til at gå væk og lade som om det aldrig har fandtes. Og har lyst til at fordybe sig i alt muligt distraherende og skubbe sandheden væk. Som første reaktion. Altså fornægtelse. Fornægtelse, fordi at der er en eller anden frygt for, at tingene bliver så anderledes og så forfærdelige, at jeg ikke kan være sammen med min krop. Altså at det vil bringe, at kroppen kan tro og sindet kan tro, at hele den her situation, vi er i nu, kan gøre, at vi aldrig mere kan komme tæt på hinanden, nogen af os. Og der kommer til at gå mange år. Og det, jeg så sidder med min oplevelse inde i mig nu, det er, at der sker sådan en udvikling rimelig hurtigt nu, hvor min krop, min fysiske omstændighed og mit liv sådan lige omkring mig her, begynder at acceptere, at der er værre ting end bare lige lille mig og min oplevelse af det. Der er større ting på spil, og jeg kan med fordel overgive mig til at bare gå med flowet, altså kaste mig ud i floden, lad mig rive med og lad mig se, hvad der sker. Fordi at jeg vil så gerne, at vi alle sammen kommer til at være sammen igen. Jeg vil så gerne, at der kan blive krammet og nusset, og at vi kan være hinanden nær, og vi ikke skal være bange for at smitte hinanden med nogle livsfarlige sygdomme. Den rejse fra det her øjeblik og frem til det tidspunkt, hvor vi kan være tæt på hinanden, rigtig tæt på og helt tæt på og sammen, og virkelig have den der lettede følelse, det surrealistiske i det, er noget, som jeg kan mærke, jeg opløser.
det er noget, som mit intellekt ikke kan forstå. Min krop kan især ikke forstå, hvordan det skal lade sig gøre, fordi på et fysisk jordisk plan kan man slet ikke forstå, hvordan vi skulle kunne komme fra den her situation i 2020, den 25. marts, at vi skulle kunne komme herfra og så rimelig hurtigt hen til et tidspunkt, hvor der er fred og ro og glæde og nydelse og tæthed og nærvær og kram, og ikke nogen, der skal være bange for hinanden eller være bange for at dø af en eller anden sygdom. At den trussel er væk. Der tror jeg, at vi alle sammen må se på, at vi går igennem sådan nogle faser, hvor vi bliver nødt til at konfrontere, hvad vi har med i bagagen, som jo er, at vores krop har med af erfaring i situationer, som prikker til den her form for fornemmelse, som prikker til, hey, du har slet ikke styr på det. Du ved, det er ude af kontrol. Så føler jeg, at jeg er i gang med en healing af mig selv lige nu, inde i mig selv, hvor jeg lader min højere bevidsthed om, at som ved faktisk fuldstændig med sikkerhed, at selvfølgelig er der et tidspunkt, som er inden for rækkevidde, hvor der kommer den der fed fornemmelse, det der nye, der er kommet igennem, hvor vi kommer til at se en klode i forandring, hvor folk virkelig gør noget. Altså, at det den min længsel efter det, at den, jeg lader mig drive med. Og den siger mig jo, at jeg skal jo finde det inde i mig selv. Jeg skal finde den ro inde i mig selv, og jeg skal leve og agere efter den befrielse selv, og kunne leve den selv. Fordi det feminine og det maskuline aspekt af mig i min livsoplevelse skaber for det første en krop, der er i total balance på et endnu bedre plan, end den var før det her coronaudbrud. Og renser mine lunger, og det har de også trængt til, at renser min hals og min kæber og min hjerne og det hele min krop hele vejen ned igennem mit system. Renser mig, og det vil så sige, at jeg kan forvente, at alle mine omstændigheder udenom mig gør det samme. Fordi jeg er forbundet med det hele, og det er mit valg at føle det sådan. Ikke at føle en adskilthed som dråbe i vandet i havet, men at føle mig som en del af det hele. Og hvis man putter en klat rødt ned i noget vand, så vil det fordele sig og gøre lyserødt og gøre lyserødt og gøre lyserødt. Og måske også inspirere de andre til at føle det sådan, fordi jeg føler, at der er et healing potentiale i at vide, at når man bringer sin yin og sin yang sammen inde i sig selv og healer forskellen, altså bevidsthedsforskellen imellem krop og ens allerhøjeste udgave af sig selv, så kan man smelte hidtil ukendte blokeringer væk. Bumpene under gulvtæppet. Og jeg er helt sikker på, det er den store forandring, vi alle sammen oplever lige nu på et symbolsk plan. Og det er både indvendigt i os, men det er også ude i vores omstændigheder, og det er også ude på hospitalerne, hele samfundet, globalt på planeten. Jeg vender tilbage med mere, når jeg lige har mærket efter.